Hej, velkommen til den her video. I dag sidder vi inde på solsystemet, som jeg skal se over i højre side. Jeg har fået købt mig en celle og lidt, men jeg har lige det her på mig. Jeg har lige nakket ind med Iron Gear faktisk lige inden jeg startede den. Men jeg tænker lige hurtigt, at jeg lige skal sælge det her. Det var noget, jeg lige havde. Så jeg kan lige løbe ned og vise min celle hurtigt. Jeg må se, kan jeg håbe, der er nogen, jeg kan flikke på vejen. Nu har jeg også cirka 18 dage mere. Jeg har ikke så mange penge jo. Så jeg har da ikke ved, det så ligger BM deroppe. Det er ikke sådan et BM, det er mere sådan et kartoffelmarked. Så skal jeg sælge kartofler. Okay, der var en Iron Dude der. Jeg ved ikke, om jeg tør tage fighten. Jeg kan I se, når der kommer herover. Okay, han hacker. Den tager vi ikke. Løber han. Han kommer herover, gør han ikke? Lad os se. Kom Sucheng. Ja, det er min teammate. Gider ikke rigtig have sådan en der med, altså jeg kan bare gå over til min celle. Den ligger lige derovre på den anden side. Jeg var bange for at jeg fejler på kuren eller sådan noget. Løber han? Okay, det der hack der, det har jeg lige der. Så I det der hack der? Så har jeg også lige ham på Rick. Oj, det der kan Laura, det fik jeg godt på video. Nå, men så... Ja, det må jeg selv om. Det er ham, der hacker som en sindssyg. Undskyld, hvis det her, de tager lidt tid, men så står jeg bare her og blokker mig. Øj, det der, det der. Det er jo ikke engang sjovt at spille, når der er nogen der. Prøv lige at se det der kan Laura. Jeg dør, jeg kunne ikke gøre noget der. Han gav, altså han hacker for meget. Det der, det er Kuskus. Det er også en af mine teammates. Han har lagt en kage i buksen. Kan I lide det? Jeg forskrækkede ham i går. Haha. Nu dræber han mig igen. Prøv lige at se det der Kilaura, han kan ikke styre det jo. Det er det eneste, der er lidt noget. Man kan hacke ret meget herinde. Det må man da gå ud fra, når folk hacker så meget der. Det er det eneste. Ellers så synes jeg, I skal komme ind og join serveren. Og som sagt, det er Hej Willum, der har lavet den. Jeg synes i hvert fald, den er fin nok. Den har lidt samme som Strandet, sådan pointen. Den er lidt det samme. Men alligevel har den er stadig lidt sig selv på en måde, hvis I forstår, hvad jeg mener. Den har lidt sin særheder, og som er anderledes. Men den minder stadig meget om. Jeg fik faktisk en bue af nakke en tidligere. Jeg har lige købt 2 ranks herinde. Ikke fordi det er de dyreste ranks. Jeg tænker bare, at vi ikke skal tage noget på et gear på. Hvad er det for noget gear? Nå, det er sådan lidt blandet. Okay, så tager vi bare det der svær. Det der mad. Har vi ikke en fiskestang? Okay, så gør vi bare sådan her. Kigger lige om. Min teammate herinde, han har noget. Det er Christoffer N.A. Han kommer måske også til at være med på en video herindefra. Det er ikke sikkert. Der er jo næsten ikke noget her. Så sætter vi bare lidt op om. Okay. Men ellers ja, det er en frisk nok server. Jeg har ikke noget mod den. Den er faktisk fint nok. Der kommer nok til at være... Nej, det gør det. Ja, der kommer nok til at være et link til Sucheng MC i beskrivelsen, så jeg kan gå ind og se hans videoer. Jeg ved ikke, om man kommer til at filme herindefra, men filmer en for alt muligt andet. Så jeg går lidt op og køber en fiskestang. Ja.
Sådan der. Så tænker jeg lige, vi går tilbage. Sådan. Hvis I godt vil se, hvad for nogle kits det er, så er det slash kit. Det er de der, det er guldgraver rumvæsen, hvis I ikke kunne se det. Det er de kits, jeg har købt. Der er en glitch hernede, når det er, at minen resetter, så kan det være, at du spawner deroppe. Det er ikke så godt. Men man kan godt komme ned, uden man dør. Men det er ikke... størstedelen af gangen, så dør du. Så, men det her, det var bare lige sådan en video om, at jeg ville håbe, I kom her og spillede, fordi som I kan se, så er det sådan der, spillerne derinde, det er kun 17 eller sådan noget, der har inde. Så der er ikke så mange. Så det var fedt, hvis I kom ind og spillede, så den kunne blive fyldt med op, så kunne det blive lidt sjovere. Så kunne vi lige snakke med Willum om at få folks hack fikset. Få noget band ind, så man kan bande folk, eller... Ja, det er Sucheng. Jeg skal nok give et shout-out til ham. Han er lidt irriterende. Nå, det gider jeg ikke, altså. Så går vi bare op og tager noget træ. Men når vi kommer herover, kan jeg lige vise pakken, vi spiller med i dag. Så det er ikke fordi, at det er den, jeg spiller med hver gang. Jeg spiller med mange forskellige. Det er det bare. Det er Kuskus. Ham spiller jeg også Minecraft med. Jeg ved ikke, om jeg gider at give Sucheng, så det er kommet ned i beskrivelsen, som blev med det der. Det er lidt irriterende. Ham der Swagger Duty, han går også i min klasse sammen med Kuskus og Sucheng. De er lidt irriterende, jeg tror bare flikker dem. Se, det lærer det være. Ja. Kommer de nu? Nej. Ellers også flikker dem. Men nu er pakken, vi spiller med i dag. Det er den her. Jeg spiller normalt med den her, men i dag så tænker jeg lige at spille med den der. Så ved I det. Men jeg tænker bare, at jeg prøver at se, om jeg kan få skaffet nogle penge til næste episode. Ja, der kommer nok en serie herinde. Jeg ved ikke, om jeg fik det nævnt. Men jeg kommer nok til at lave en serie herindefra. Og hvis jeg ser min anden video, så er det der Miner Life. Det ved jeg altså ikke helt, om det bliver til noget, fordi den server, den bliver lidt trættende at spille på, synes jeg. Jeg har bygget et plot, det kan godt være, at jeg lige kan vise den i en af mine videoer. Men stadig, jeg synes ikke, det er så sjovt. Men det er nok sikkert, der kommer en video herindefra, eller en serie herindefra. Så det håber jeg vil se med på. Så håber I vil like og subscribe til min kanal. Og så vil jeg bare sige tak, fordi I gad at se med. Og vi ses bare i næste video. Hej hej.